Hej sammen, og velkommen til Mobiltiden. Jeg har fået fat i Sony's Xperia XZS. Det er mange bogstaver, men der er også tale om en, skal vi kalde det, en lille opfriskning af efterårets XZ'er, og så med et lille S til sidst, som ligesom indikerer, at her er der sket noget nyt. Men lad os åbne og se, hvad der gemmer sig ind i serviceæsken, hvis jeg ellers kan åbne den. Der var den. Her har vi den så. Altså den her meget kvadratiske telefon, og som I kan se, så ligner den nærmest den oprindelige XZ'er på en prik. TV-æsken, den har ikke det vilde at byde på. Der er altså kun en oplader, og så den obligatoriske ladekabel. Så det er altså her, at nyheden foregår. Det er det her nye design, det vil jeg ikke kalde det. Det er nærmest en XZ'er til forveksling. Altså på den her nye blå-grønne farve, som egentlig er meget nydelig at se på. Vi er altså tilbage i det her lidt kvadratiske design, som Sony har en forkærlighed for. Og det ser meget pænt ud. Det er stadig vandtæt. Og så er det stadig den her fingeraftrykslæser her på bagsiden. Så er der den sædvanlige volumeknap og sådan en kameraknap, som ligger meget langt nede, hvis man skal have noget at have fat. En fordel ved det her design, det er, altså, det er IP68 godkendt, altså vandtæt ned til 1,5 meter i en halv time. Og så er det her to frontvendte højtalere, en foran og en for neden, som giver en fremvendt lyd. Det er jo altid en fordel. Og så har vi en lille holder her til diverse SIM-kort og en udvidelse med microSD. Indvendigt der finder vi en 32 GB lagerplads, og så en lille upgrade på RAM-mængden, som går fra 3 til 4 GB. Processoren er den samme Snapdragon 820, som fandtes i efterårets XZ'er, men softwaren den er så opgraderet til Android 7.0, som er den nyeste version af Android. Det største nyhed, den skal du altså finde mere heroppe, hvor du har det her nye 19 megapixel kamera. Det er lidt færre megapixel end før, men til gengæld så giver det mange flere nye muligheder. Det har en bedre autofokus end tidligere, og så har det sådan kaldet for en prædiktiv fokusering. Der sker altså det, at kameraet tager en masse billeder, før du overhovedet trykker på udløseren, og når du så har taget et billede, så kan du så vælge, hvilket billede er så det bedste. En anden meget imponerende feature den her, det er det her 960 fps slow motion. Her kan du også tage dine optagelser, og så gøre dem 40 gange langsommere, og så stadig få en flydende bevægelse ud af det. Det fryser nærmest tiden, det giver den her lidt bullet time-agtige feature. Og det var så vores første hurtige kig på Sony Xperia XZS. Den er i handel nu og debuterer ved 4.499 kroner, altså en vejledende pris på de her små 4.500. Så det var Sony Xperia XZS. Tak for i dag.